Jeg hedder Per Holbo. Velkommen til Hjørnesparket. Man kan ikke bevise Guds eksistens. Det er en påstand, der vist er meget almindelig at høre, men er det nu også sandt? Kan man virkelig ikke bevise Guds eksistens? Ja, det kommer jo an på, hvad man mener med bevise. Der findes flere forskellige slags beviser. I matematik, der er et bevis uigendriveligt. Her kan man sætte 2 tykke streger under og vide med absolut sikkerhed, at det man er nået frem til, det er 100% sandt. Det kan ikke tvivles. Men bevis i matematik, det er faktisk helt enestående. Den type bevis, den finder vi faktisk ikke andre steder end i matematikken og i logikken. Selv ikke i naturvidenskaberne, hvor man i stor grad læner sig op af matematikken, kan man nå op på 100% sikkerhed. Hvis du for eksempel har opstillet et eksperiment i kemi og lavet 10.000 ens forsøg, der alle sammen giver præcis det samme resultat, så kan du stadig ikke være 100% sikker på, at forsøg nummer 10.001 også vil give samme resultat. Naturvidenskaberne kan nå op til 99, en hel masse nitalers procent sikkerhed, men aldrig op til 100%, for det kræver bare et anderledes resultat, og så er vi under de 100%. Bevæger vi os over til samfundsvidenskaberne, så bliver usikkerheden endnu større. Her arbejder man med statistikker, sandsynlighed, normalfordeling og stikprøver osv. Og typisk der vil man komme med teorier, der har en statistisk sikkerhed på 90-95%. I de humanistiske videnskaber, der bliver det endnu mere usikkert. Her arbejder man almindeligvis ikke engang med procentsatser for sandsynligheden, for det giver simpelthen ikke nogen mening. For eksempel vil man i historievidenskaben basere sin viden på, hvad vi normalt ser og opfatter som virkeligheden, og så foretage vurderinger på baggrund af antagelser. Antagelser, der kun sjældent kan angives i procenter for sandsynlighed. Så hvad er et bevis? Ja, et bevis er sjældent 100% sikkert. Vi ser kun 100% beviser i logik og matematik. Bevis er snarere et fingerpeg, noget sandsynligt, noget der bekræfter en bestemt opfattelse, fordi den understøttes mere end konkurrerende opfattelser. Og når det handler om eksistensen af Gud, så er der nogle helt basale argumenter. De fleste af argumenterne er i sig selv filosofiske og deduktivt logiske. Det gælder for eksempel det kosmologiske argument, det moralske argument, den fri viljes argument og det ontologiske argument. Men så er der også et argument, som er mere erfaringsbaseret og dermed induktivt logisk, nemlig det teleologiske argument. Men i dag der skal vi se på det kosmologiske argument. Det er et deduktivt argument. Deduktivt betyder egentlig bare, at vi bruger udelukkelsesmetoden. Vi begynder altså med en bred vifte af muligheder, og efterhånden som vi så når frem i argumentet, så udelukker vi mulighed efter mulighed, indtil vi står tilbage med det eneste mulige. Et deduktivt argument det består af mindst 2 præmisser, hvorfra vi kan udlede en nødvendig konklusion. At konklusionen er nødvendig, det betyder egentlig bare, at det kan ikke være anderledes. Men selvom vi har en nødvendig konklusion, så betyder det ikke nødvendigvis, at den er sand. For det kan vi kun sige, hvis præmisserne også er sande. Det betyder altså, at for at afvise et deduktivt argument, så må man påvise enten, at konklusionen ikke er nødvendig, eller at mindst et af præmisserne ikke nødvendigvis er sand. Det kosmologiske argument, det lyder nogenlunde sådan her. Præmis nummer 1. Al begyndelse har en begynder. Præmis nummer 2. Tid, rum og materie har en begyndelse. Konklusion. Tid, rum og materie har en begynder. Og en begynder skal i argumentet forstås i sin mest enkle form. Vi har i argumentet indtil det her punkt ikke nogen angivelse af egenskaber hos sådan en begynder. Så det ligger altså helt åbent, om begynderen er personlig eller upersonlig, fysisk eller metafysisk osv. Men hvis begge præmisser er sande, så er konklusionen også sand. Og så kan vi jo tage konklusionen og bruge den som præmis i næste del af argumentet. Præmis nummer 3. Tid, rum og materie har en begynder. Præmis nummer 4. En begynder kan ikke være afhængig af det, som begynderen begynder. Og præmis nummer 4, det kræver måske lige en forklaring. At en begynder ikke kan være afhængig af det, som begynderen begynder, det er egentlig ret indlysende, men formuleringen den kan bare være lidt kringlet. En måde at se det indlysende i det her præmis, det er at forestille sig, at du har opfundet plastik. Uden opfindelsen af plastik, ja, så eksisterer plastik selvfølgelig ikke.
Derfor så kan den, der opfinder plastik, heller ikke være afhængig af plastik. For hvis du er afhængig af plastik, ja, så må plastik eksistere for, at du kan opfinde plastik. Og det kan man selvfølgelig ikke. Konklusionen er altså, at begynderen af tid, rum og materie ikke kan være afhængig af tid, rum og materie. Begynderen af tid, rum og materie må kunne stå uden for tid, rum og materie. Så vi har altså en begynder af universet, som er uafhængig af tid, rum og materie, eller sagt på en anden måde, begynderen er i udgangspunktet ikke fysisk, men metafysisk. Men det er ikke alt, hvad vi kan sige om begynderen, for vi ved også, at der kun er 2 slags metafysiske eksistenser. Den ene, det er begreber, som for eksempel tal, og den anden, det er bevidsthedsheder, altså væsener, der agerer. Men begynderen kan ikke være et begreb, for begreber handler ikke. De er bare. Tallet 5 er for eksempel noget, vi kan bruge til at betegne og beregne sådan noget som længder, antal, massefylde osv. Men tallet 5 gør ikke noget. Det handler ikke. Derfor så må begynderen være en bevidsthed. Men vi kan sige endnu mere om begynderen. For begynderens metafysiske eksistens betyder jo, at begynderen ikke er afhængig af tid, rum og materie. Og det betyder, at begynderen kan være alle steder på én gang. Så begynderen er altså også allestedsnærværende. Men vi er ikke helt færdige endnu, for vi ved også, at begynderen af det fysiske må være mægtigere end alt det fysiske. Derfor så er begynderen almægtig. Vi har altså en metafysisk, allestedsnærværende, almægtig bevidsthed, der har begyndt universet. Og hvad er det eneste, der passer på den beskrivelse? Ja, det er jo en skabende Gud. Og så ved jeg af erfaring, at lige præcis her, der kommer der en protest. Ja, det lyder jo som God of the Gaps. Vi ved ikke, hvem der har skabt universet, så det må være Gud. Men den protest, den viser bare, at så har man ikke helt forstået argumentet. Det her er jo netop ikke et argument baseret på manglende forståelse. Nej, det er et argument baseret på forståelse. Reel forståelse. I argumentet, der når vi frem til nogle egenskaber, som begynderen må have. Det er ikke egenskaber, som begynderen måske har eller kunne tænke sig at have. Nej, det er egenskaber, som er nødvendige for, at begynderen kan være begynder af det fysiske. Vi kan ikke undvære en eneste af de her egenskaber, og vi kan heller ikke ændre på egenskaberne. For hvis vi ændrer på egenskaberne, så kan begynderen ikke være begynder. Til gengæld så kan vi sagtens lægge egenskaber til, så længe de nye egenskaber altså ikke strider mod de basale egenskaber. Tillæg af egenskaber, det tilføjer bare noget, men vi taler stadig om det samme, nemlig en skabende Gud. Lad mig give et eksempel, som måske kan illustrere det. Forestil dig en figur. Figuren er todimensionel. Figurens sider er lige lange. Figurens punkter er sammenhængende, det vil sige, at der er ikke nogen huller mellem 2 punkter. Og figurens vinkler er alle sammen lige præcis 90 grader. Hvad har vi så for en figur? Ja, vi har jo et kvadrat. Det kan ikke være andet end et kvadrat. Fjerner vi bare en af egenskaberne, så er det ikke nødvendigvis et kvadrat. Hvis vi for eksempel ikke har egenskaben, at alle vinkler er 90 grader, ja, så kan figuren jo være en hvilken som helst ligesidet polygon. Hvis vi fjerner egenskaben, at figuren er todimensionel, så kan det både være et kvadrat og en kube. Og hvis vi ændrer egenskaben til at være tredimensionel, så er det en kube, ikke et kvadrat. Uanset hvilken af egenskaberne vi fjerner eller laver om, så kan vi ikke længere konkludere, at det er et kvadrat. På den anden side, så kan vi sagtens tilføje egenskaber, der ikke strider mod de oprindelige egenskaber. For eksempel, så kan vi tilføje, at alle sider har en bestemt længde. Så har vi stadig et kvadrat. Det er bare nærmere defineret, hvor stort kvadratet er. Eller vi kan tilføje, at alle punkter de er røde. Så har vi stadig et kvadrat. Det er bare nærmere defineret, hvilken farve det har. Og det samme gælder for de egenskaber, som begynderen har. Vi kan kun konkludere, at disse egenskaber definerer en skabende Gud. Jamen, kan det ikke lige så godt være det flyvende spaghetti-monster? Jo, det kan det simpelthen godt. Hvis altså det flyvende spaghetti-monster passer på definitionen, jo, så kan det godt være det. Men selv hvis det er det flyvende spaghetti-monster, så er det stadig præcis det samme, vi taler om. En skabende Gud. Hvad du vælger at kalde den skabende Gud,
ændrer stadig ikke ved, at det er en skabende Gud. Hvis du foretrækker at kalde den skabende Gud for Allah, eller det flyvende spaghetti-monster, eller ja, i virkeligheden hvad som helst, så kan du sagtens gøre det. Men det er stadig en skabende Gud. Konklusionen er altså, at påstanden om, at man ikke kan bevise Guds eksistens, den påstand, den må vi sende til hjørnespark. For det kan man faktisk godt. Og her til sidst, så vil jeg bare sige, at hvis du gerne vil abonnere på min kanal, så vil du klikke her. Og hvis du gerne vil se en video mere fra min kanal, så vil du klikke her.